Niksen, Biksen. Oh, du er bare en lille kluntet pralhals. Nej, jeg er ikke. Se lige Dagmar. Hun er en rigtig cirkusartist. Hun kan gå på line uden at falde ned. Det kan jeg det også. Det tror jeg ikke på. Jo, jeg kan. Jeg har ikke bare lært det. Du er fuld af løgn. Nej, det er rigtigt nok. Så bevis det. Spring ud på linen. Jeg vil da ikke forstyrre Dagmar, når hun danser. Din lille løgnhals. Du tør jo slet ikke. Jo, jeg gør så. Bangebuks. Vil jeg? Så hop ud på linen og vis, hvad du kan. Ikke lige nu, når Dagmar optager. Lyve prins og bangebuks. Lyve prins og bangebuks. Hold så op med at drille. Tude prins og bangebuks. Tude prins og løgnhals. Nu har Dagmar forstuet sin fod, så kan hun ikke danse mere. Og det er din skyld. Jeg glæder. Det var ikke med vilje. Og jeg slog bare også. Det er ikke nogen undskyldning. Din tudeprins. Hvor er du altså lød, Miranda? Det kan du selv være. Dit squat. Au.